Sparekassen Thy og Sparinvest præsenterer. Hvad er ansvarlig investering? Velkommen til. Tak skal du have. Tak. Nå, kunne I tænke jer at investere ansvarligt? Tja. Ansvarligt, altså. Ja, hvad vil det egentlig sige at investere ansvarligt? Ansvarlig investering handler grundlæggende om at forholde sig til tre ting og forbedre dem. 1. Miljøet. For eksempel at få virksomhederne til at udlede mindre CO2. Stop svineri med spildevand. 2. Hold op med at dumpe affald. 2. Sociale forhold. Det kunne være at afskaffe børnearbejde, sikre ordentlig løn og sørge for gode arbejdsvilkår. 3. Selskabsledelse. Her kan det handle om at bekæmpe korruption, bestikkelse og den slags. Eller arbejde for flere kvinder i bestyrelser. Du har lige set 3 karikerede eksempler på adfærd, der strider mod danske og internationale normer og god virksomhedsledelse. Ingen virksomheder er perfekte. Derfor handler ansvarlig investering om at anerkende, at virksomheder kan stå over for små eller store udfordringer inden for miljø, social ansvarlighed og ledelse. Og som investor i Sparinvest, er du med til at påvirke virksomheder både ind og udland til at skabe godt afkast og gøre verden til et bedre sted. Så synes du også, at ansvarlig investering lyder som en god ting? Valget er dit. Hvad siger I? Kunne I tænke jer at investere ansvarligt? Ja. Selvfølgelig vil vi det. Tænk ansvarligt, når du investerer. Det gør Sparinvest. Vi tror på, at vi kan påvirke virksomhederne til at takle deres udfordringer og se muligheder. Og sammen skabe et bedre afkast og gøre en forskel. Vi går ind for åbenhed og gennemsigtighed i vores arbejde med ansvarlig investering, så du kan se, hvordan det stemmer overens med netop dine værdier. Problemerne er ikke løst i morgen, men over årene kan vi påvirke udviklingen i en mere bæredygtig retning. Sparinvest. Afkast. Gennemsigtighed. Værdier.